Det går lige på hende. Er det okay? Se. Den rigssamling var huden som sådan. De der gymnasier bliver aldrig hvide igen. Aldrig. Det kan virkelig ondt, når shortsen de ryger op. Ja, hvem er det for en abetøj? Jo. Kom on, Heidi. Ja, det er... Okay. Krammer bagfra. Ja, tak. Jeg har ikke taget den på maven endnu. Do that. Stand still. You have a grass in your hair. Simon! Kommer Camilla Haven. Hun sammen med Rasmus. Nej, jeg har bare! Ja. Jeg står også holdt op hinanden. Nu er jeg arken. Det passer lige så godt til. Det passer godt til hinanden, det er lige mærke til. Ej, hvad så laver jeg? Den blev faktisk. Hvor dejligt så nu. Var det sådan, du